Nu går de trukket vest eller syd venstre om. Nok. En hvid. Ah, pis. Død. Der kommer to. Ja. 240. Tre. De sidste tre. En nok. En mand nok. Sidste her. Sådan. To mig. Ja. Fuck, jeg skulle reload. Jeg knocker alle her. Fik dem. Bare lige ud af ham. Åh, pas på! Fuck dig, Abe. Nice. Der var sådan 1 millisekund tilbage af mit vest på... Han er lige op over mig. Han er knocked. Ja. En lige har begge over os. Ja. En knocked. En mere knocked. Der burde være en mere over ved begge. Ja, jo. Han er død. Sindssygt. Ja. We coming for that ass, boy. One more. Nice. They were just right there. Yeah. What the fuck? Bears, bears, bears. Nu fra hvor vi kommer 165, 165. Om ja. Bag bakken, om bag bakken. Ja, nok en. Bakken, hvis I kan. Nok to. Eller? Ja. Han er low, rigtig low. Nej. Lol. Han ikke pustet sig selv op. Lol! Lol! Bro, kom og se, Sax! Bro, kom vi over! Lol, den piazza der. Nej! Den snupper jeg. Hallo, det er min det der. Hvad er I for nu? Sygt! Han er bag dig. Sygt! Han er virkelig low. Low. Han er nok. Ja, han. Der er nogle neongutter. Oh, jeg nokker ham. Og han er ramt. Han er nok. Jeg har nokket ham. Åh oh, nej, han har smeltet i gunnen! What? Han smelter meget nu. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg er på fjern. Ja. På mig. Jeg er lige bag dem. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Altså, han har smeltet i gunnen. Selvfølgelig. Jamen, du er vild, du er. Nej, jeg er død. Jeg er ikke blevet skudt. Du er en. Execute de bitch. Det gør jeg kraftigt med os, mand. Også den anden, mand. Nej. Skal jeg ikke nu? HAHAHA!